Da lærerne på Christianshavns skole for nogle år siden blev bedt om at udfylde et spørgeskema om deres trivsel som en del af balanceprojektet, blev det noget af en øjenåbner for den unge, nyuddannede lærer Jeppe Andersen. For han følte sig presset i sin hverdag. Meget mere presset, end det egentlig var gået op for ham. Jeg skriver J.A., så ved I godt, det er mig. Og jeg tegner en... Vi havde en elev, som fyldte rigtig meget i vores daværende 3. klasse. Og jeg var helt grøn. Jeg havde haft klassen, siden de var startet i første. Og så var der kommet en ny dansk lærer, som også var helt grøn. Så vi var i virkeligheden to, der stod sådan på helt bare bund i forhold til, hvordan vi skulle angribe ting. I særdeleshed i forhold til en dreng med nogle diagnoser, og som havde det rigtig svært. Og desværre så skidt der det her fra første til anden til tredje, så blev det sværere og sværere for ham at være. Og jeg fik lige gjort det til min case med ham. Og på et eller andet tidspunkt, da jeg kommer i 3. klasse, der overtager jeg. Der får jeg også en 1. klasse. Så pludselig har jeg er klasselærer i en 3. klasse, og klasselærer i en 1. klasse. Og så har jeg også det primære ansvar for ham her. Og han får det rigtig skidt. Altså han får rigtig svært ved at være en del af klassen. Og blev meget fysisk, både over for mig, og så over for de andre børn. Og det fyldte bare ekstremt meget, og jeg kunne simpelthen ikke... Jeg kunne faktisk ikke undgå at tage det med hjem. Jeg kunne ikke lade være med, at lige så snart jeg havde fri, som oftest var rigtig sent, fordi at man jo lavede alverdens pædagogiske tiltag for at få det til at fungere, så kom man hjem og fik sat sig ned og slappet af, og så fyldte det alligevel ekstremt meget. Så i virkeligheden var det nok svært at slappe af. Altså det her med, at altså, min daværende kæreste, hun var i hvert fald også påvirket af, at jeg fandt simpelthen ikke ro, når jeg kom hjem. Jeg sad nærmest mere på personale indtræn, jeg sad og snakkede med hende, ikke? For ligesom at tjekke, om der var kommet noget nyt, og var der et eller andet. Og det var jo ikke bare det var ikke udelukkende på grund af ham. Det var ligesom meget, fordi der var en anden klasse, hvor der var nogle bekymrede forældre. Og der var også en helt ny første klasse, som jo også kræver en hundes masse for startet op. Så jeg var mildest talt jeg var ret langt nede, da det her fine spørgeskema på de 5 spørgsmål for balanceprojektet kom ud. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Ikke overraskende viste Jeppes svar, at han havde brug for hjælp. Og det var han bestemt ikke alene om. Faktisk fik 33% af lærerne på skolen samme besked. Alligevel var det ikke helt gået op for Jeppe, at det var sådan, det var fat. Altså, jeg noterede det nok først, da det blev gjort sådan rigtig klart for mig. Altså, i virkeligheden tænkte jeg nok ikke. Det er jo det der med, at det kommer til at gå under ens egen radar, for der er så meget andet, der fylder. Så det her med, at jeg rent faktisk gik og var presse i min hverdag, det mærkede jeg mest, når jeg kom hjem. For det var der, hvor jeg ligesom skulle slippe af med det, og i virkeligheden endte jeg jo nok oftest med at være en hammerdårlig kæreste, tænkeligt. Men også, jeg havde ikke overskud til noget. Altså, i virkeligheden havde jeg bare mest lyst til at komme hjem og sove til middag. Det var sådan havde jeg det, når jeg kom hjem. Og det var ikke videre sindsoprivende af en, hvad har været der, 26-årig, han bare skulle hjem og sove til middag, hver gang han havde fri. Jeg skal nok skrive et tavle, hvor mange jeg har. En tidlig indsats er afgørende for at løse trivselsproblemerne. Men det kan være svært at erkende, at det er der, man er. Og måske endnu sværere at tale højt om. Det er der ifølge Jeppe en grund til, særligt for de nyuddannede. Det er tabu at have stress. Og det er jo det, der gør det hammer svært med sådan en undersøgelse. Og det er jo helt sikkert også derfor, at der er nogen, der ikke kan tage det seriøst, når de får sådan et spørgeskema stukket i hånden. Det er fordi, at lad os antage, at der står lige pludselig, at du har stress, så har man det også sådan lidt, nej, det har jeg i hvert fald ikke. Altså, det er lige ligesom at have en depression, ikke? Det vil man helst ikke sige, man har højt. Der var en vigtighed for mig at få det sagt højt. Også fordi, at det var... Altså, men der var mange, der ikke gjorde det, vil jeg sige. Der var rigtig mange, der valgte ikke at sige, at det var, at de var derude. Tavshedskulturen omkring stress har ændret sig på Christianshavns skole efter deltagelsen i balanceprojektet. Og det er væsentligt i forhold til at sætte i gang i en tidlig indsats, mener Anders Bosen. Det, at vi har været med i balanceprojektet, så har vi også fået en åbenhed om, at det er okay at sige, at man er stresset. Og det er ikke bare sådan en hulkeri, hvorfor synes du, det er svært? Det klarer alle vi andre også. Men det er okay, at det er forskellige tidspunkter. Vi er forskellige steder i vores liv. Det kan være forskellige ting, der gør, at man bliver stresset. Der er jo ikke sådan en formel på, at bare fordi at du har 25 lektioner, og du har 2 første klasser, så bliver du stresset. Det kan du gøre det ene år, det kan være de næste 5 år, så bliver du det ikke. Så jeg synes også, det har været, vi har fået skabt en, jeg synes virkelig, vi har fået en åbenhed om, at man må godt komme og spørge om hjælp. Og det er okay at spørge om hjælp. Og nu skal jeg lige have alles opmærksomhed til det sidste her. Osvald, nu kommer der en vigtig information.
skal lige sætte dig ned.